Hej, jeg er Nico fra StretchFit, og i den her video vil jeg vise jer, hvordan man bruger vores korpus rygstøtte allermest optimalt, således I kan få de bedste resultater ud af det, og der kommer også lige nogle praktiske tips senere hen i videoen, så følg nøje med. Vores korpus har op til 3 justerbare stropper, og det er vigtigt for at bære den komfortabel, at du løsner de stropper tilstrækkeligt. Derefter skal du bare kaste korpus hen over dine skuldre, som om du tager en rygsæk på. Juster først den bagerste rem efter behov, og det afhænger naturligvis af din figurstørrelse. Sørg for, at din korpus den sidder pænt hen over din nakke og jævnt hen over dine skuldre. I næste trin strammer du bare de 2 forreste stropper, så du kan mærke, hvordan dine skuldre så trækker sig pænt tilbage. Det er altså vigtigt her, at du sørger for, at den ikke sidder alt for stram, for så kan du nemlig stoppe blodcirkulationen. Generelt anbefaler vi ikke at bruge korpus alt for lang tid uden at bruge pauser. Det kan nemlig svække dine muskler. Baseret på vores kunders erfaring vil det være ideelt at bruge det op til 30 minutter om dagen regelmæssigt. På den måde kan du opbygge din muscle memory og få den perfekte holdning, så du i sidste ende ikke har brug for hjælp længere. Fordi du bærer vores korpus under tøjet, kan du næsten bruge den når som helst, fordi den er fuldstændig usynlig, og du lægger slet ikke mærke til, at du har den på. Brugen af vores korpus er altså helt ideelt under rutinemæssige aktiviteter, som du regelmæssigt vil deltage i. Og det gælder uanset om det er madlavning eller rengøring, eller sidde ved en computer, eller endda gå en tur. Afslutningsvis er det vigtigt at forstå, at korpus udelukkende er et værktøj til at få en bedre holdning, men det er altså ikke den ultimative løsning. Det er altså utrolig vigtigt, at samtidig med at du bruger vores korpus, at du også fokuserer på at styrketræne og udstrække, for simpelthen at opnå de allerbedste resultater. Så hvis du har nogle yderligere spørgsmål, så tøv ikke med at kontakte os enten på vores live chat nede i hjørnet, eller på vores mail support@stretchfit.dk. Og ellers så ses vi bare